helt fra bunden. Det vi prøver, det er ligesom at højne kvaliteten for festivalmad. Vi har omkring 70 frivillige i alt, som arbejder for Skyhat. Ja, man skal arbejde et vist antal timer for at få sit armbånd. Men det er jo så enten, hvor man står ved kassen og ekspederer festivalgæsterne, eller så står man nede bagved og hjælper med at tilberede maden. Skyhat er ude på landets store festivaler. Det er Roskilde, det er Smukfest, og så også her på Northside. Jeg skal til Roskilde, så er det lidt dyrt at betale begge billetterne selv, så tænker jeg, det er en god chance for at få en billet og høre noget musik. Jeg skal være på vagt indtil klokken 7:15 her, tror jeg nok. Så igen på søndag samme tid, det er så nede i en af de andre medbudere. Jeg glæder mig nok mest til at høre The National i aften, tror jeg. Jeg synes, der er rigtig mange gode navne. Hvis man er mod på at lige arbejde lidt for at tjene en billet, så er det jo en god måde lige at få en billet. Jeg kendte nogen, der kendte til det her koncept, og så søgte jeg bare. Jeg kendte ikke rigtig nogen, men det gør jeg jo nu. Det har været super fedt. Altså, det er fedt at arbejde i den her båd. Man lærer en masse nye mennesker at kende, og man møder alle mulige glade, fulde folk og sådan noget. Og ja, det er fedt.